Vores kaffemaskine er egentlig meget nem at bruge. Vi tænder her, og så er der forskellige kaffevalg. I kan også bruge det til varmt vand, hvis I drikker te. Streameren er til mælken, som både kan, nu står den på skummemælk, og hvis I drejer den herover, så bliver det bare varmet mælk. Og her der kan I justere på styrken i bønnerne og mængden af vand, også temperaturen. Heroppe putter I bønner i, og vandet trækker I ud der, fylder den op. Og bakken, når den skal skiftes, er egentlig også bare at trække ud. Denne her kop har vi altid stående indenunder, for ikke at få bakken her fyldt så hurtigt. Den kan justeres, alt efter om det skal være en høj eller lav kop, I vælger. Hernede i skuffen er der både store og små termokopper.